Jeg hedder Nana, jeg går i øverste gruppe på Ibjerg Skole, og jeg er ved at lave masker til GeoKids. Bare lige til orientering. Kan du så sige... Og så lige sådan en overgangssten. Ej, nu ligner det, hun har støvler på. Det gør jeg ikke. Hvad for noget lakrids var det, du sagde? Hvordan ser du det? Hvad er det, du sagde? Hvordan ser du det? Hvordan ser du det? Yeah.